Hej og velkommen til Navitas. Jeg hedder Anna, og jeg læser til bygningsingeniør. Jeg hedder Alexander, og jeg læser til maskiningeniør. Og her på Navitas, der kan man læse ingeniørretningerne inden for maskin, mekanik og byggeri. Ja, og nu vil vi tage mere rundt på skolen. Her ser vi et typisk klasseoplæg, hvor at man har undervisning indeni. Og det er, som I kender det, ved at man sidder ved bordene, og der er en underviser. Og ja, her på skolen har man rigtig meget undervisning. Og når man ikke har undervisning, så laver man typisk gruppearbejde med nogen fra sit hold. Det her er så vores projekthal, hvor vi laver forsøg og tester materialer, og tester, hvor meget materialerne kan holde til. For eksempel bruger vi de her maskiner til at lave nogle forsøg i forbindelse med undervisning. Desuden bruger vi også lokalet til at sætte testopstillinger op til vores semesterprojekter. Og det er som regel nogle projekter, vi selv vælger, og derfor kan vi også selv vælge, hvor meget vi bruger lokalet hernede. Og velkommen til X-Lab. Det er vores prototypværksted. Herinde der laver vi prototyper af vores projekter, og det gør vi blandt andet på 3D-printerne derovre og vores laserskær. Og det gør vi for at få vores projekter fra papiret og ud i hånden. Her har vi så fitness på Navitas, hvor man kan blive medlem som studerende. Det er både billigt og nemt. Ja, og hvis man er medlem herinde, så har man et mega godt sammenhold som regel. Desuden så er der også gratis personlige træner herinde, både om tirsdagen og om torsdagen, og der er gratis yogahold. Og det er så her på gange, hvor meget af vores gruppearbejde på Navitas foregår. Ja, og der er rigtig meget gruppearbejde her på skolen, både som en del af undervisning og som en del af projektarbejde, og også når man læser op til eksamen. Og det her det er så et typisk eksempel på et projektrum. Det er mit projektrum, fordi jeg er ved at skrive speciale lige nu, og det er min gruppe veninder. Og jeg skriver omkring, hvordan man kan bruge træ i byggeriet, fordi det er en mere bæredygtig løsning. Det er en af vores undervisergange hernede, og det er her, hvor nogle af vores undervisere sidder. Og man kan komme herop, hvis man har problemer med teorien eller med nogle af sine projekter. Og så kan man komme herop og spørge nogle af sine undervisere. Og de er her nemlig for at hjælpe og har tit en dør åben. Så er vi kommet til det sidste sted på turen, som er her på tagterrassen på Navitas, hvor vi elsker at komme op og holde pause og nyde den gode udsigt. Og som I kan se, så ligger Navitas rigtig centralt i Aarhus og tæt på vandet. Ja, vi håber, I har fået et godt indblik i, hvordan skolegangen her på Navitas er, og så håber vi, at vi ses.